prøver at rejse mig. Sofaen holder mig fast. Prøver at løsrive hjerne og krop fra min last. Fanget i verdens utallige fælder af Hollywood, sukker og fedt. Fastfrosset hjerne og lemmer, der skriger, at man burde flytte sig lidt. Prøver at tænke, men flugten har limet mig fast. Prøver lidt viljeløst at ignorere min last. Så kan det godt være, at det skal overhøre. Det er umiddelbart.